Hej Markus, hvad er det du laver? Hvad? Hvad laver du? Jeg laver ikke noget. Er du ved at lave mad? Mm. Er du dygtig til det? Mm. Hvad er det du er ved at skære der? Hvad skærer du? Det ved jeg ikke. Kan du ikke huske, hvad de hedder? Mm. Du skal lige vende kniven rigtigt, kan du det? Jo. Jeg vender lidt forkert. Skal vi lige tage den sådan her? Det så vender vi lige om. Det er meget nemmere, når du gør sådan der, ikke? Så kan du skære igen. Prøv det. Sådan der. Det er flot. Må jeg smage en? Ja, det må du gerne. Det er godt. Giver du en her? Ja. Nu er den færdig. Godt. Kaffe her. Smager godt. Der kommer en busse med nu. Okay. Er den væk nu? Ja. Okay, det er godt. Så kan du godt lave noget mere. Markus, sæt det altså op i gryden, ikke? Du skal ikke stå og spise det hele. Pas på fingrene. Kommer du noget af det i gryden, skat? Hvad? Kommer du derop i gryden? Kom, det skal herop i. Hvad gør vi? Jamen det. Det er bare fint. Ja, det er det samme mad. Nu. Er du færdig nu?